God dag, mine damer og herrer, Jesper Dagen her, og velkommen til Minecraft-eventet. Eller det vil sige, det her er reklame for Minecraft-eventet. Eventet sker først i aften. Eventet finder sted i aften, fredag, den... Hvad dato er det? Den 26. Og det sker klokken 7, altså klokken 19 i aften, i dag, fredag. Og det er lidt middelalderagtigt blandet med moderne Minecraft. Det vil sige, man skal igennem nogle forskellige konkurrencer, hvor man konkurrerer mod hinanden. Vinderne, der er tre pladser, altså første, anden og tredje pladsen, selvfølgelig, de vinder nogle fede præmier, og dem kommer vi ind til, hvad for nogle præmier det er, de vinder. Men til at starte med, så vil jeg lige sige, at hvis man vil deltage, så skal man være på Teamspeak, når man deltager. Teamspeaken står nede i beskrivelsen, og det gør Minecraft i penge også. Hvis man vil deltage, skal man være på Teamspeak. Hvis man bare vil være med som tilskuer, så behøver man ikke at være på Teamspeak. Du må selvfølgelig godt, men du bestemmer selv, om du vil være på Teamspeak. Men dem, der deltager, skal være på Teamspeak. Og husk noget, det er i aften, fredag kl. 19. Til at starte med, så skal man igennem herinde i minigames. Så skal man igennem Plug Party, hvor det simpelthen går ud på, at man skal stille sig på de rigtige blokke, inden tiden går ud, og så forsvinder resten af blokken og sådan nogle ting der. Men det kommer vi ind i morgen, hvis folk ikke kender Block Party. Men jeg tror, de fleste, der spiller Minecraft, de kender godt Block Party. Det er den første. Nummer to, det er herover. Det er inde i Plot Me. Bum bum. Og der tager man... nu har jeg glemt at tømme, for da jeg var inde tidligere. Der tager man simpelthen plot. Og jeg vil lige sige, de fire plots, der er her, altså den her, den der... Den der og den der, dem skal man ikke bruge, fordi at der er spawn protection her, hvor man spawner ind i PlotMe. Så I vil ikke kunne bygge her i hjørnerne, hvis I tager de her fire plots. I må selvfølgelig godt, men nu er I advaret, man kan altså ikke bygge der. Men det gør simpelthen bare, at man tager et plot, bum, og så beder vi jer om, at I skal bygge et eller andet. Og så den, der bygger det pæneste, vinder, og så anden og tredje pladsen. Og man får point efter hver turnering, og hvordan man klarer det. Og sådan nogle ting. Nummer to ting, det er herinde. Var det ikke nummer tre ting? Det var nummer tre ting. Nummer tre ting, det er PvP-arenaen, og det er simpelthen bare kamp til døden. Sidste mand, der står, vinder. Og han vinder de point, der er derinde. Der er ikke en anden og tredje plads. Det er kun førstepladsen, og vinderen, han får pointene derinde fra. Så, ja. Og det sidste, det er... For at holde lidt gang i den der riddertids ting der. Det er simpelthen bu og pil. Bum bum. Man har tre pil. Så skyder man. Dum. Og det røde, det giver 1 point. Det hvide giver 2 point. Og den blå giver 3 point. Og så når hver person har skudt en pil afsted mod de her, så fjerner vi dem. Og så går man videre til den næste. Og så fjerner vi dem. Og så går man videre til den sidste. Og det er jo simpelthen... Og selvfølgelig, hvis der er flere deltagere end 3, så sætter vi selvfølgelig nogle flere pil op. Der må godt være flere end 3 deltagere. Det er ikke, fordi det kun er sat til, at man kun må være 3 deltagere. Så. Ja. Og det, man kan vinde. Nu kommer det interessante. Skal jeg lige herind igen. Bum. Eller igen. Jeg har ikke været her nu. Den her, den bliver åbnet til i morgen. Det er nemlig herinde, det hele starter. Vinderen, førstepladsen, får et fuldt enchanted diamond battle gear. Det vil sige et fuldt enchanted diamond gear. Fuldt enchanted diamond svær. Og Diamond Horse Armor. Andenpladsen vinder det samme bare i Iron, og tredjepladsen vinder det samme bare i Guld. Oven i det, så vinder de tre, første, anden og tredjepladsen, får også indholdet af nogle kister, der står hernede, men det vil jeg ikke vise jer nu. Det får I først at se, når vinderne er fundet i morgen. Oven i det, og nu kommer de store præmier, oven i det, så førstepladsen vinder gratis VIP, det vil sige, du får gratis VIP på vores Minecraft-server. Andenpladsen vinder det, der hedder medlem rank 2. Der er nemlig et almindeligt medlemsrank, og så er der medlemsrank 2. Og det giver dig også adgang til nogle, ligesom VIP, giver dig adgang til nogle commands, som andre ikke har, og nogle shops, som andre ikke kan komme ind i, og en masse fordele. Det gør medlem rank 2 også. Og tredjepladsen vinder altså ikke noget, ud over gearet her. Så hvis I vil deltage, så hop ind på Minecraft-serveren, og I skal være herinde cirka 6:45, fordi det hele starter klokken 7. Så hver har gerne en kvart i 7-tiden. Og som sagt, hvis du vil deltage, så husk at være på Teamspeaken. Og det hele det bliver filmet og lagt op på min YouTube-kanal. Så hvis du også vil være med i videoen og det hele, så er du også velkommen til at komme ind. Det hele bliver som sagt optaget og lagt ind på min YouTube-kanal. Så vi ses herinde i dag, i aften, fredag den, 26. Ja, i dag, fredag den 26. Klokken 7, altså klokken 19 i aften, starter det. Så vær herinde 6:45, også på Teamspeaken, hvis du skal deltage, eller bare har lyst til at være på Teamspeaken.
7:15. Vi ses herinde. Peace.